Velkommen på Limfjords Camping og Vandland. Vi ligger i naturskønne omgivelser i Midtjylland, lige ned til Limfjorden. I receptionen står enten Majbrit eller Claus klar til at byde jer velkommen med et smil. På campingpladsen er hygge og samvær i højsædet, og uanset om du og familien er til afslapning eller fart over feltet. Vi gør meget ud af, at campingpladsen skal være attraktiv for både store og små, og forholdene er derfor meget børnevenlige. Limfjords Camping byder på et væld af muligheder og aktiviteter for familien, og har naturligvis også faciliteter, der giver anledning til sjov og leg. Den skønne natur danner rammen om vores fantastiske campingplads, og gør det muligt for jer at slappe af ved fjorden, hvor børnene fanger krabber, eller indendørs opvarmede vandland med tropisk klima, med plads til både store og små. Eller tage et slag minigolf på vores 18-hullers hyggelige minigolfbane. Slå et smut forbi vores populære isbar, og glæd jer til at sætte tænderne i vores store Limfjords eller Herr Krabbevaffel, og nyd dit aftensmåltid i caféen, som også laver takeaway. Campingaktiviteter for store og små hele sæsonen. Vi glæder os til at byde dig velkommen hos Limfjords Camping og Vandland.